Vil kvaliteten være i top, så er det Alia-stop. Det vrimler med reklamer for virksomheder, som nemt og hurtigt kan give dig dit flotte tag tilbage. Firmaerne kalder sig miljøvenlige og lover at passe godt på naturen. Vi har desværre set rigtig mange eksempler på, at tagrensemidler har slået rigtig mange fisk ihjel i vandløb. De har jo et eller andet middel i sig, ikke? Som ikke må rende ud i undergrunden. Ikke? Men langt størstedelen af gangen, der er det med at opsamle vasken, det bliver ikke udført. Hvad er det så, der sker, efter I har fået lavet den her algebehandling? Ja, så er der en af de andre beboere, der kommer ind til os og siger, altså, der er sket noget i søen, for alle fisk ligger i overfladen. De er jo døde af giften. Kan du forklare, hvorfor at der ender benzalkoniumklorid i søen, hvis I har anvendt algefri? Den nemmeste måde ligesom at afgøre på, hvorvidt det er korrekt, det er jo i virkeligheden at bestille en algebehandling. Og det har vi gjort. Hejsa. Goddag. Ja, vi må ikke give hånd, jo. Du har fået lavet en algebehandling. Yep. I juli får Ömer Akbulut en algebehandling af sit tag. Den skal fjerne de grønne belægninger. Er du glad for det? Ja, det er jeg. Ved en algebehandling bliver taget sprøjtet over med vand og kemikalier. Kemikalierne skal slå algerne ihjel, så de med tiden forsvinder fra taget. Hvad er det for et firma, der har lavet algebehandling på dit tag? Det er Jysk Tagteknik. Han har set en reklamevideo, hvor firmaet viser, hvordan de udfører en algebehandling. Kan vi ikke lige prøve at se den video, du så? Jo, selvfølgelig. Har du en computer? Yep. Lad os prøve at se. Jysk Tagteknik udfører en miljøgodkendt algebehandling inklusiv rensning af husets tagrender. En algebehandling forebygger alger og mos på taget, forlænger tagets levetid og får det til at fremstå både kønnere, sundere og stærkere. Afløbet blokeres for at forhindre, at væsken løber ud i afløbet. I stedet opsamles overskudsvæsken og genbruges på miljørigtig vis. Denne procedure er et lovkrav. Og hvis den ikke overholdes, kan det medføre bøder til både husejer og den udførende virksomhed. Hvad er det, du godt kan lide ved de ting, som de lover her i videoen? Det er, at det er miljøvenligt, og de dækker selve afløbet og genbruger det middel, som de sprøjter, som også kommer til at være miljøvenligt igen. Ja, man kan jo se, at det bliver ligesom suget tilbage i bilen gennem en slange, ikke? Nemlig. Det virker pålideligt, men det var i hvert fald ikke det, jeg så, da de kom. Så var det her en morgen, så åbnede jeg døren op, og så kom han, en ung gut, og gik i gang. Efter 4-5 minutter kom jeg ud, så var han færdig med den her side. Og så gik han videre på den anden side, hvilket igen tog de her 5-6 minutter, så var han i gang med at pakke sammen. Hvad med de her propper, de skal sætte i nedløbsrørene? Dem har jeg ikke set til. Den putter han ikke i? Nej. Men var der sådan en slange, der sugede rensevandet? Nej, det var der ikke. Det er du sikker på? Ja. Da du ligesom finder ud af, at de stopper ikke din nedløbsrør til, de suger ikke væsken tilbage, siger du ikke noget til ham? Jeg nåede slet ikke at reagere på det. Han var færdig. Men det var jo blandt andet derfor, du havde valgt Jysk Tagteknik. Ja. Det var det, jeg gjorde så, efter han gik. Ringede til Jysk Tagteknik og fortalte det. Det, de så gjorde, det var at sige, at det var ærgerligt nu. Og de kunne gøre noget, men de kunne finde ud af, hvem der havde udført algebehandling og kunne snakke med den medarbejder. Andet har jeg kørt fra den. Efter det, så valgte jeg at skrive en anmeldelse ind på Trustpilot, fordi jeg synes det var for dårligt. Har de svaret dig, efter du har skrevet den anmeldelse? Det har de, ja. De har skrevet, at de gerne vil undersøge sagen, men andet har jeg kørt. Jysk Tagteknik kalder sig Danmarks førende tagfirma. Jysk Tagteknik er Danmarks største ekspert inden for algebehandling.
Og det har vi været i over 20 år. Firmaet fortæller, at deres algebehandlinger tager alle nødvendige forholdsregler for at passe på miljøet. På Kontant har vi fået flere henvendelser fra tidligere medarbejdere, der fortæller, at tagfirmaets algebehandlinger slet ikke er så miljøvenlige, som firmaet påstår. En skriver, de reklamerer med, at nedløb blændes, vandet opsamles og køres retur. Det der er aldrig blevet gjort, mens jeg var ansat. Han skriver også, at det algemiddel Jysk Tagteknik bruger slet ikke er godkendt. En anden af firmaets tidligere medarbejdere vil gerne mødes med os. Så skulle vi stå og falde og lyve folk op i hovedet. Det er fusk og bedrag. Hvad var det for en stilling, du havde hos Jysk Tagteknik? Der blev ansat som konsulent. Og hvad betyder det? Jamen det indebar, at når en kunde ringede eller hyrede os, jamen så var det også, hvad det kom ud, og så gennemgik vi huset med det, og så skulle vi gerne finde 2-3 punkter, hvor vi kunne afgive et tilbud på. Det kunne være dør og vinduer, tag, isolering, algebehandlinger, og så håber at det var en af dem, var de to. Så det handlede om at sælge? Ja. De har en video, som viser, hvordan en korrekt algebehandling den foregår. I stedet opsamles overskudsvæsken og genbruges på miljørigtig vis. Ja, det skulle vi bruge som hjælpemiddel til salg, så at man kunne vise, at hvordan det blev udført. Hvor meget af det her blev udført? Der var han sprøjter på taget. Langt størstedelen af gangen, der er det med at opsamle væsken, det blev ikke udført. Jo, men det er jo det, man lover. Ja. Jamen det er jo fordi de ting, de har jo et eller andet middel i sig, ikke? Og som ikke må rende ud i undergrunden. Ikke? Og det er jo derfor, at man skal gøre det på den måde. Men som sagt, det var ikke den måde, at opgaven blev udført på. Hvor ved du fra, at de medarbejdere, som laver algebehandlingen, de ikke gør det i overensstemmelse med det, man lover kunderne? Fra kunderne var det reklameret over det. Var det enten ringet eller sendt en mail? Det betyder jo faktisk, at du er med til at lyve over for kunderne. Ja, og det var jo en af grunden til, at jeg stoppede. Ikke? Altså, jeg ville ikke mere. Udover at Jysk Tagteknik lover at opsamle overskudsvæsken, lover de også, at de kemikalier, de sprøjter på taget, er miljøgodkendte. Altså vi som salgskonsulente, vi vidste sådan set ikke, hvilken produkt var det blev brugt. Det havde vi ikke fået oplysning om. Den dag i dag, jeg ved ikke, hvad produkt det hed. Men du fik at vide, at I skulle sige, at det var miljøgodkendt? Ja. På hjemmesiden kan vi se, at tagfirmaet bruger et godkendt middel, der hedder Algefri N. Vi får kontakt til endnu en tidligere medarbejder fra Jysk Tagteknik. Jeg har selvfølgelig en dunk derhjemme, så I kan få præcis, hvad for de bruger. Hvad du har til mig der? Det er handskerne, så du ikke får det på huden. Da det overhovedet ikke må komme i kontakt med huden, eller i din indre, når du trækker vejret eller noget. Det lyder farligt. Ja. Skal vi ikke prøve at kigge på, hvad det er, du... Ja. Det er det her produkt. ISO A Clean. Og hvor har du det her fra? Fra Jysk Tagteknik. Det har jeg købt af dem til privatbrug. Og hvad er det, Jysk Tagteknik bruger det her produkt til? Alle behandlinger for til tag. Det er det, de bruger til. Det her produkt, algefri, det er det, som Jysk Tagteknik fortæller kunderne, at de bruger? Det gør de ikke. Det er så let genkendelig dunk, den er i, det vil jeg kunne huske. Så det er det absolut ikke. Det er lige nok det, den der. Altså, det virker besynderligt, at du kan få den her dunk med for din arbejdsplads, når Jysk Tagteknik hævder at bruge et helt andet algemiddel. Ja. Og jeg ved heller ikke, om topledelsen har vidst det. Meget tyder altså på, at Jysk Tagteknik slet ikke bruger det middel, de fortæller kunderne. Vi beslutter derfor selv at bestille en algebehandling. Vi vil teste, hvilket middel de bruger. Vi tager produktet med til en miljøkemiker, som rådgiver virksomheder i brugen af kemikalier. For hvad er det her ISO A Clean?
Det indeholder noget, der hedder alkyl-C12-C16, som er en af de her bentalkoniumklorider. Kan man bruge det her til algebehandling? Det kan man sagtens. Det vil virke meget, meget effektivt. Produktet Isoag Clean er et lovligt rengøringsmiddel. Men er det godkendt til, at firmaer kan bruge det til algebehandling? Nej. Så vil det have et godkendelsesnummer. Der vil være en særlig etiket omkring det. For det er klart, at de her midler, når de har en effekt over for alger, så har de jo også en effekt i vandmiljøet. Og de her stoffer er jo også klassificeret som miljøfarlige. Miljøstyrelsen skriver på deres hjemmeside, at bekæmpelsesmidler har til formål at slå levende organismer, planter og dyr ihjel. Det er derfor afgørende, at midlet er godkendt for at beskytte miljøet bedst muligt. Så det vil sige, at den her dunk her, som så er fra firmaet Just Tagteknik, det må man ikke bruge til at lave algebehandling med? Nej. Hvad kunne årsagen være til, at en virksomhed vælger at bruge et middel, som slet ikke er godkendt? Billigere. Det koster en del at få godkendt sine produkter. Plus, at der også er en afgift på bekæmpelsesmidler. Så man sparer simpelthen en masse penge ved at bruge det her? Det er altså forbudt at fjerne alger med et middel, der ikke er godkendt af Miljøstyrelsen. Og der er faktisk kun to produkter, man kan bruge, som er godkendt. Det ene, det hedder Neutralon, og det andet, det er det her Algefri N. I modsætning til det ikke godkendte algemiddel Isoag Clean, indeholder hverken Algefri N eller Neutralon bentalkoniumklorid. Der er altså et åbenlyst motiv for at bruge det ulovlige bentalkoniumklorid til algebehandlinger. Alle har problemer med belægninger på deres tag. Ofte kan det klares med en algebehandling. Haslev Tagrens har en abonnementsordning, hvor vi automatisk kommer enten en gang om året eller en gang hver anden år og tjekker dit tag og giver det en algebehandling. Så slipper du for at få nogen som helst begroninger på dit tag. I 2017 bestiller en række husejere i Greve en algebehandling hos et andet tagrenserfirma, Haslev Tagrens. Der var nogen, der syntes, vi skulle have renset vores tage, fordi husene var 11 år gamle. Hvis vi så var så mange, så kunne vi få en billig pris på det. Og så kom de, og jeg sad og kiggede, og der så, at det der tag på den anden side, sprøjtede han simpelthen så meget, så det simpelthen fossede ned i tagrenden, og de planter, folk havde, de blev jo plettet af det gift. Men det er ikke kun planterne, der tager skade af algebehandlingen. Et par dage senere får husejerne i Greve endnu en overraskelse. Så er der en af de andre beboere, der kommer ind til os og siger, altså, der er sket noget i søen, for alle fisk ligger i overfladen. De er jo døde af giften. Søen er nemlig en regnvandssø, så alt vand fra hustagene løber urenset i søen. Det render lige fra tagrenden ind i den sø og så ud i havet. Hvad var det for noget algerens, som firmaet brugte? Et eller andet, der skulle være godt og ikke giftigt. Det havde han lovet jer på forhånd? Ja. Hvordan var det at komme ned til søen og se, at fiskene ligger med bunden op? Det var træls, for at sige det på jysk. Det var så, altså man, det var så, bare så mange, og vi skovlede fisk op. Haslev Tagrens, som udfører algebehandlingerne, fortæller husejerne, at de, ligesom Jysk Tagteknik, bruger det godkendte middel Algefri N. Men en prøve fra søen, som Greve Kommune tager, viser, at Haslev Tagrens i virkeligheden har fjernet alger med det ulovlige bentalkoniumklorid. Husejerne mister fisk til en værdi af 16.000 kroner på grund af algebehandlingen. Jamen, jeg synes, det er bare så ærgerligt. Og så se søen nu. Det er en grumse sø, og den var helt klar. Og med fisk, vi kunne se. Men vi har flere gange kommet fisk i, men jeg tror, mange af dem er døde. Og nu er det 3 år siden? Ja. Beboerne i Greve fik dengang 6.000 kroner af Haslev Tagrens som kompensation for de dræbte fisk, men sagen får aldrig yderligere konsekvenser. Ja, vi må prøve at se, om vi kan finde ejeren Arne Rasmussen.
Goddag. Jakob Kragelund. Jeg kommer fra Kontant på Danmarks Radio. Ja. Du må være Arne Rasmussen. Ja. Jeg kommer forbi, fordi vi er ved at lave et program omkring algebehandling. Ja. Og i den forbindelse har jeg et par spørgsmål til dig. Ja. Kunne vi finde ud af det? Jamen, det kan det godt. På et tidspunkt, der har du en opgave i Greve, hvor der er 17 husstande, der skal lave en algebehandling. Jo. Kan du huske den sag? Ikke lige umiddelbart. Nej. Det er dem her, der var sådan en ring af husstande, som havde en sø i midten, hvor der så efter den her algebehandling, der dør fiskene i den her sø. Kan du huske den sag? Jamen, det er ikke. Ja. Hvad var det for et produkt, du brugte på det tidspunkt? Jeg kunne forestille mig, at det var det der algefri. Beboerne, de spørger dig, hvilket produkt du brugte. Ja. Og så sender du en e-mail og vedhæfter det her algefri, ikke også? Mm. Det, der så bare undrer mig lidt, jeg står her med den rapport, der bliver lavet. Mm. Det, man finder, det er bensalkoniumklorid. Jo. Og som sagt, så dør alle fiskene i søen. Mm. Kan du forklare, hvorfor at der ender bensalkoniumklorid i søen, hvis I har anvendt algefri? Der er jo ikke bensalkoniumklorid i algefri produktet. Nej, det kan jeg ikke forklare. Om det så kan være ved, at der kan have været rester i, måske. Så kan jeg ikke give nogen forklaring. Vi har vendt det her med en, der har forstand på kemi. Ja. Og det, man kan konstatere, det er, at man finder en ret høj koncentration af bensalkoniumklorid i søen. Det er noget overrasket over at høre. Det vil jeg sige. Ja, for det er lidt mærkeligt, ikke? Jo, det har det. Ja. Jeg skal da ikke kunne sige 100% sikkert, at der ikke er blevet lavet en fejl. Det skal jeg jo ikke kunne sige. Men vi forsøger at gøre det så godt som muligt, og så rigtigt som muligt. Når du laver en algebehandling, hvad gør du så med spildevandet? Altså, man kan samle det op. Man kan sætte sådan en prop i. Afløbe. Og så kan man pumpe det op. Gør du altid det? Måske ikke altid. Gjorde I det i det her tilfælde? Hør du, jeg var ikke selv derude. Jeg tør ikke lige sige, hvordan de gjorde dengang. Jeg vil jo ikke puste min glorie og sige, at vi altid gør det helt fuldstændigt, som det skal være. Hvis vi laver en fejl, er det vigtigt for os hurtigt at komme ud og rette op på den og gøre det godt igen. Men sagen for Greve er ikke første gang, at en algebehandling har gjort skade på naturen. I Kolding Kommune har de også konstateret flere tilfælde af fiskedød. Tagrensemidler, de er altså meget, meget problematiske. Vi har desværre set rigtig mange eksempler på, at tagrensemidler har slået rigtig mange fisk ihjel i vandløb. Og når de ulovlige kemikalier fra algebehandlinger kan ende med at skade naturen, skyldes det, ligesom i Greve, at regnvand og spildevand er adskilt. Det, man også kalder separat kloakering. Lidt afhængig af, hvor ny og hvor gammel en by det er, så er det måske 80-90%, som efterhånden er blevet separat kloakeret, ligesom i det her kvarter. Det vil sige, at det vand, der kommer på taget, det løber ned på vejen, og hvor løber det så hen? Det løber så ned i vandløbet, lige hernede bagved, hvor vi har noget dyreliv, som bare ikke rigtig kan tåle det. Og der er faktisk absolut ingen rensning på. Det er bare direkte derned. Så man kan sige, på den måde er det jo ret sårbart at have separat kloakering. Det er jo offentlig eget skov, den her, så der kommer rigtig mange mennesker hernede. Og nogle gange så ringer folk jo rent faktisk og siger, at vi synes, det ser underligt ud. Det skummer nede i bækken. Ja, for her har vi røret. Det er simpelthen lige præcis her, hvor al regnvand fra de husstande, som vi lige har været oppe og kigge på, det ender simpelthen hernede. Så hvis alle firmaerne ikke samler rensevandet op, ja, så løber det ud her? Så er det direkte hernede. I et relativt lille vandløb. Lad os prøve at se, hvad jeg lige har fanget her for lidt siden. Der er jo lidt ørder i forskellige størrelser. Og de er simpelthen helt naturlige, den de her uge? De er helt naturlige. Det er jo fordi, der kommer mange havørder. Hov, for pokkerne. Den her, den er jo en 2-3 år gammel. Ups, nej, for sådan da.
Det her, det er jo små ører, som kun er måske 2 måneder gammel. Og hvordan har de det med, at der ender en algebehandling i deres å? De har det rigtig, rigtig dårligt. Altså, det er jo typisk det, vi ser som resultat af sådan en behandling. Det er, at så kan der jo ligge hundredvis, ja tusindvis af døde fisk her ned igennem et vandløb. Den, vi har fat i her, jamen, den er jo 2-3 år gammel. Og det vil sige, hvis den dør, så er hele bestanden, den er jo sådan set banket tilbage til 0. Så går der 2-3 år igen, inden vi er tilbage. Så en enkelt episode kan ødelægge et vandløb i flere år. Og hvad er det i den her algebehandling, som slår fisken ihjel? Det er bentalkoniumklorid i meget, meget små koncentrationer. Men der er jo kun 2 godkendte midler på markedet, og ingen af dem indeholder bentalkoniumklorid. Nej. Der er firmaer, som bruger bentalkoniumklorid, og jeg tænker også i relativt stor stil. Det er jo ikke lovligt. Det er slet ikke lovligt, fordi det er giftigt. Hvor giftigt er bentalkoniumklorid, altså for eksempel for sådan noget her? Det er meget giftigt. Altså, hvis jeg skal illustrere det, så er det jo et stof, som også findes i rotalon. Tager man 1 liter rotalon og hælder direkte ud i det her vandløb, så vil fiskene dø. Hele vejen ned til fjorden, 5 kilometer. Hold da. Og det er jo altså en forholdsvis stor å, den her. Jo, men igen, vi snakker om 0,3 milligram per liter. Det er altså et 1000 gram, vi snakker om. Så det er meget giftigt. Og det er jo også derfor, det er så effektivt i forhold til alger. Hvad siger du, Sten? Skal vi ikke sætte dem ud igen? Nu tror jeg, at de fortjener at komme tilbage til deres vandløb. Ej, det kunne godt lide, hva'? På Kontant har vi kendskab til sager i yderligere 9 kommuner, hvor algebehandling enten er under kraftig mistanke eller dokumenteret har vist sig at være skyld i fiskedød. Nogle af dem står en af Danmarks største algevirksomheder, Alge-Stop, bag. Skal kvaliteten være top, så er det Alge-Stop. I 2010 behandler Algestop taget på en efterskole ved Odder. En nærliggende bæk bliver forurenet, og fiskene dør. Firmaet idømmes en bøde på 40.000 kroner. Vi behandler dit tag med vores miljøgodkendte, desinficerende skumbehandling. 3 år senere fjerner virksomheden alger på taget af en ejendom ved Aarhus. Igen forurener algebehandlingen. I et nærliggende gadekær dør alle fisk. Og ænderne i søen må også aflives. Algestop får endnu en bøde. Denne gang lyder den på 60.000 kroner. I begge tilfælde har firmaet anvendt et ulovligt algemiddel, som indeholder bentalkoniumklorid. Direktøren for Algestop hedder Jørgen Engård. Han ejer i dag 2 virksomheder, som fjerner alger. Hos Algeekspressen er vi specialister i algebehandling af tage. Vi kører ud til virksomhederne. Hvilket algemiddel bruger de i dag? Lars. Jørgen Engård. Ja? Jeg venter her. Er det Jørgen Engård? Ja. Goddag. Jeg hedder Jakob Kravlund. Jeg kommer fra Kontant. Jeg vil høre dig, om vi kunne få lov lige at stille et par spørgsmål omkring, hvad det er for en produkt, du bruger, når du laver en algebehandling. Ja. Jamen, vi bruger neutralon. Men kan du ikke vise mig, hvor du har din neutralon? Jo, det kunne ja. Og der er ikke alle sammen, der lige står på. Men nu for eksempel se, der står der. Der står neutralon. Jørgen Engård siger altså, at hans virksomheder bruger det lovlige neutralon, men på adressen står der også adskillige palletanke af 1000 liter med bentalkoniumklorid. Og hvad så det her ISO-A-clean? Hvad bruger du det til? Det er til desinficering. Og det skal jeg bare lige forstå, at når du er ude og laver en algebehandling... Hvis du laver... Nej, men det er ingen algebehandling. Okay. Det er ingen algebehandling. Til algebehandling til tage, der bruger du neutralon. Den anden der, det er til desinficering. Når til vi renser noget af, så må du bruge den til at desinficere bagved, eller bagefter, før du laver slutproduktet med imprægnering. Direktøren siger altså, at han bruger ISO-A Clean til en form for rengøring og ikke til alger på tage. Vi spørger også ind til de 2 bøder, som Algestop har fået for at forårsage miljøskader med netop ISO-A Clean.
der var jeg ikke nær så meget inde i branchen. Jeg tror, jeg har været i gang med det i et år eller to eller sådan noget. Så jeg er blevet klogere med alderen. Man lærer hele livet, jo. Jeg ved godt, du kommer til os, fordi at vi er landsdækkende, og vi er store i branchen og gamle i branchen. Men i dag, der bruger vi det, som vi skal. Nu laver vi kun miljørigtigt, hvor vi simpelthen samler op alle steder. Det gør så, at prisen den stiger. Så det koster penge at overholde lovgivningen? Folk vil ikke betale for det. Jeg vil sige, 98% de bruger isolatklima. Siger du til mig, at 98% af algebekæmpelsesbranchen, de bruger et ulovligt middel? Det er tæt på. Men du er så duksen i klassen. Du bruger ikke isoa-clean til algebehandling? Nej, det gør jeg. Det kommer du så bare lige til her. Det er mange år siden det der. Der er løbet meget vand i åren siden da. Skulle du prøve at se, om vi kunne finde noget dokumentation på det her neutralon? Det kan vi godt. Ja. Det finder han lige derinde. Altså, mens vi venter, Jørgen, ikke? Det kunne være interessant at se, hvad du har bag i bilen. Vi kører ikke rundt med neutralon i nu, fordi vi er ikke i vores tagsæson nu. Det er det, vi gør i efteråret. Nu der renser vi fliser. Hvad har du så? Det er fakturer, hvor du har betalt for neutralon. Ja. Direktøren giver os Algestops fakturer på neutralon. 5 styks af 1000 liter neutralon. Umiddelbart ser det ud til, at virksomheden har købt mange 1000 liter neutralon. Men kort efter beder direktøren om at få fakturerne tilbage. Det er ikke, fordi der er noget at skjule. Så sender du dem. Skal vi sige det? Vi skal nok sende dem til dig. Det er godt. Ja. Det er en aftale. Det ser jeg frem til. Direktøren sender os aldrig de lovede fakturer på neutralon. Efter besøget hos virksomheden ser vi nærmere på vores optagelser, og vi kan nu se, at der er noget, der ikke stemmer. På fakturerne omtales neutralon også som kvaternære ammoniumforbindelser, benzyl C12 til C16, et andet navn for benzalkoniumklorid. Det er stof, som direktøren jo ellers hævder, at de ikke bruger mod alger, fordi det er ulovligt. Hvorfor er der modstridende oplysninger på fakturaen? Er det overhovedet neutralon, firmaet har købt? Hvad springer sådan lige i øjnene, når du ser den? Der står godt nok neutralon, men farlig gods oplysninger, som også står, der bruger man et andet aktivt stof, som typisk indgår i alle de midler, som ikke kan bruges som algemidler. Er der i virkeligheden angivet to forskellige produkter på den samme faktura, eller hvad? Det ser i hvert fald sådan ud. Hvorfor skriver man de her farlige godsoplysninger på en faktura? Det er for at tydeliggøre over for den, der skal transportere det, så de ved, hvordan de skal forholde sig. Så de her oplysninger omkring farlig gods, det er for, at vognmanden kan håndtere produkter korrekt i sin lastbil? Ja. Hvilket jeg går ud fra, er vigtigt, at de oplysninger er korrekte? Enig. Så hvis vi forudsætter, at farlige godsoplysningerne er korrekte, betyder det så, at produktnavnet er forkert? Ja. Der er altså tvivl om, hvad direktøren har købt til algebehandlinger. Vi spørger producenten Novocoat, som har solgt produktet til virksomheden. Vi skal lige prøve at se her. Kan du prøve sådan lige at opklare for mig, hvad der fremgår af den her faktura? Det er en fejlmærkning i transportpapirerne, hvor der er blevet brugt benzalkoniumklorid som aktivt stof, og derfor så kommer der en faktura frem, hvor der står, at det her produkt det er benzalkoniumklorid. Så den er simpelthen forkert mærket. Det er en fejl, det her. Direktøren fra Novocoat siger altså, at det er en fejl fra deres side, at det på fakturerne ser ud som om, at virksomheden har købt benzalkoniumklorid og ikke neutralon. En fejl, der i så fald er sket igen og igen på samtlige 18 fakturer, vi har set. Vi bestiller en algebehandling hos en af Jørgen Enggaards virksomheder, Algeekspressen, for at få endelig svar på, om det er det lovede neutralon, der bruges til behandlingen.
Hvad med Jysk Tagteknik? Her har vi jo også bestilt en algebehandling, fordi flere tidligere medarbejdere fortæller, at de i virkeligheden bruger benzalkoliumklorid, når de fjerner alger, selvom de lover kunderne, at de bruger det godkendte algefri N. Firmaet har nu udført behandlingen, så vi sender den overskudsvæske, vi har opsamlet i tagranden, til analyse på Aarhus Universitet. I mellemtiden kommer AliExpressen også for at behandle vores tag som aftalt. Klokken 11.30 ruller en varevogn ind på adressen. Virksomheden, der i deres video fortæller, at de bruger neutralon, og hvor direktøren tidligere har fortalt os, at medarbejderne altid opsamler den overskydende væske. Taget sprøjtes på begge sider, men der er ingen slange, der suger væsken op fra tagrenderne. Vi sender også denne prøve til analyse på Aarhus Universitet. Mens vi venter på svar på prøverne, tager vi ud til en ekspert i byggeteknik. For virksomhederne reklamerer jo også med, at en algebehandling forlænger levetiden på taget. Det er sådan et typisk bølgepladetag, sådan ser det ud efter et vis antal år, og når det så står i skygge af træ, og der ligger sig blade og alt muligt andet op på det. Man kan især se det ned i dalene på det her tag her, at der ligger en del mos. Det gør der. Og lidt alger også. Altså, det er jo lige til at tage i det her. Det er det, ja. Hvad betyder det for taget? Ikke en pind. Ikke en pind. Ikke noget? Nej, det er ikke pænt at se på, at nogen der synes. Jeg vælger jo at sige det patina. Men der er mange, der synes, at det er... Altså, de tror, at taget tager skade af de her ting. Der gør det altså ikke. Ja, det er jo ikke det indtryk, man får, når man ser markedsføring for de her algefirmaer. Nej. En algebehandling forebygger alger og mos på taget, forlænger tagets levetid og får det til at fremstå både kønnere, sundere og stærkere. Altså, når man som kunde går ind på det her, det er Jysk Tagteknik hjemmeside, ikke? Så står der jo, at en algebehandling forlænger tagets levetid. Vi har ikke noget dokumentation for, at det er rigtigt. Alger på taget gør ikke noget skade på taget, så det kan ikke forlænge levetiden ved at få afrenset alger. Men hvordan kan man så skrive, alger og mos gør taget sårbart, da rødderne gror ned i taget små revner og suger nedbør til sig? Når frosten så sætter ind til vinter, udvider vandet sig, det kan give frostbrændinger i taget, som kan føre til fugt og vandskader på loftet. Mm. Hvad siger du til det? Der er ikke noget, der kommer ned i taget. Altså, der er ikke nogen rødder, der kommer ned i taget. De ligger sig oven på taget. Og de kan så lægge sig i de ujævnheder, der er i tagoverfladen, som der typisk er på sådan et eternittag, som der er her, eller på et betontag, og også på tegltag. Men det ligger så stadigvæk ovenpå. Det går ikke ned i taget. Det gør det ikke. Og hvad bygger du så at sige din viden på? Jamen, det er jo studier for eksempel Aalborg Universitet, SBI. Det er det, der hedder Byg Erfa, som er sådan en sammenslutning af netop de forskellige universiteter og erfaringsbaser i Danmark. Altså, hvad vil du så kalde den påstand, som branchen her kommer med? Jeg er jo ikke begejstret for at sige, at folk de lyver. Det er at omgå sandheden. Et tag skal stå ude, alene, og ikke blive påvirket af mennesker. Det er det, de er blevet lavet til. Så i virkeligheden så skal man holde fingrene fra sit tag? Man skal holde fingrene fra sit tag. Man skal rense sine tagrender, man skal holde fingrene fra sit tag. Prøven fra Jysk Tagtekniks algebehandling er nu blevet analyseret. Tidligere medarbejdere fortalte os, at virksomheden ikke bruger det godkendte middel algefri N, som de ellers lover. Men derimod det ulovlige ISO-A-clean, der indeholder benzalkoniumklorid. Vi har testet for benzalkoniumklorid, og der er helt klart nogle benzalkoniumklorider i den der prøve. Prøven fra Jysk Tagteknik afslører, at overskudsvæsken indeholder knap 100 mg benzalkoniumklorid per liter. Vi vil gerne spørge Jysk Tagteknik, hvorfor vi finder benzalkoniumklorid i deres miljøvenlige algebehandling, og hvorfor de tilsyneladende ikke opsamler overskudsvæsken, som de skal.
Og kan de dokumentere deres påstand om, at algebehandlinger forlænger tagets levetid? Men Jysk Tagteknik har ikke ønsket at medvirke i Kontant. I stedet har de sendt en mail. Jysk Tagteknik afviser, at de generelt bruger ulovlige algemidler, og de fortæller, at de altid samler overskudsvæsken op. Tagfirmaet kalder det en fejl begået af en medarbejder, hvis der er brugt ulovligt algemiddel til den algebehandling, som Kontant har fået lavet. De fastholder også påstanden om, at algebehandlinger forlænger tagets levetid og fremsender rapporter, som de mener er dokumentation for denne påstand. Men ifølge de eksperter, Kontant har talt med, dokumenterer rapporterne ikke, at algebehandlinger forlænger tagets levetid. Efter vi har kontaktet firmaet, har Jysk Tagteknik rettet deres hjemmeside, så deres algebehandlinger ikke længere omtales som miljøvenlige. På Aarhus Universitet er der også kommet svar på prøven fra Algeekspressen. Prøven indeholder ca. 7.500 mg benzalkoniumklorid per liter. Der er altså ingen tvivl om, at den algebehandling, som Algeekspressen ellers påstår med det godkendte neutralon, i virkeligheden er med det ulovlige og miljøgiftige benzalkoniumklorid. Nu har du haft lejlighed til at lave to analyser for os. Hvor overrasket er du over resultatet, når du ved, at de her godkendte midler, der findes, der er ingen af dem, der indeholder benzalkoniumklorid, og nu er der fundet det i begge prøver? Jeg er ikke særlig overrasket, fordi vi ved, at der er brug af benzalkoniumklorid i den område. I den her branche? Ja. Hvor ved det fra? Vi har nogle døde fisker rundt omkring, og det hænger sammen med tagbehandelse. Så altså, det er en emne. Vi ved bare ikke, hvor stor det egentlig er. Vi har efterhånden en lang række spørgsmål til Algestop og Algeekspressen. Derfor har vi lavet en interviewaftale med direktøren. Direktøren har nu de lovede fakturer med til os. Du har dem alle sammen der? Ja. Så det her, det er de fakturer, som vi kiggede på sidst? Ja. Hvorfor var det, at du ikke sendte dem til mig? Jamen, du var der, I kommer uanmeldt, og jeg sagde jo egentlig også, at det skulle da ikke være noget i vejen for. Altså. Men så alligevel, så jamen, lad os lige vente med det. Men det er fuldstændig det samme. Altså, når vi kigger på de her fakturer her, så er der jo nogle farlige godsoplysninger. Ja. Og vi har fået en ekspert til at kigge på de her oplysninger, ja. og han siger, at det, der står på fakturen, det knytter sig i virkeligheden til et produkt, der indeholder benzalkoniumklorid. Ja. Kan du forklare, hvorfor det står på fakturen, når der samtidig står, at det er neutralon, du har købt? Ja, det kan jeg. Og det er en teknisk fejl, som de har lavet. Så det er noget, som... Det er noget, som I må snakke med Novogort om, som er min leverandør. Så det er en teknisk fejl måned efter faktura? Ja, de har åbenbart ikke fået det lavet om. Jeg køber neutralon, og det er også neutralon. Ja, fordi hvad er det lige, at du lover kunderne? Jamen altså, der står på siden der, at vi bruger neutralon til dag. Ja. Og det er også det, som der bliver brugt. Hvorfor er det vigtigt, at I bruger neutralon? Vi er kommet med et nyt slogan, det her algestof for en renere fremtid. Neutralon, det er den, som er godkendt til at sprøjte tage med. Og det er det, vi bruger. Og det, der er lidt konkurrencevridende, det er, at det er et dyrt produkt, men det er godkendt. Og jeg vil sige, 3 ud af 100, der måske bruger det, og resten de bruger det, som man ikke må bruge benzalkoniumklorid. Ja, det sagde du også sidst. Men du er så duksen i klassen. Du bruger ikke Isoa Clean til algebehandling. Nej, det gør jeg ikke. Det er det, som vi gerne vil være. Altså man kan jo sige, den nemmeste måde ligesom at afgøre på, hvorvidt det er korrekt, at de bruger neutralon, som du hævder, ja, det er jo i virkeligheden at bestille en algebehandling. Ja. Yeah. Og det har vi gjort. Ja. Vi har fået lavet en algebehandling hos Algeekspressen. Jeg sidder med fakturen her.
Og så har vi efterfølgende taget en prøve af det her overskudsvæske og fået det analyseret på Aarhus Universitet. Og her er resultatet, at overskudsvæsken indeholder store mængder af benzalkoniumklorid. Hvornår er det blevet foretaget? Vi fik den her behandling lavet den 25. juni i år. I år? Ja, det forstår jeg ikke. Fordi så er de taget af den forkerte dunk. Fordi vi bruger, det skulle vi ikke bruge til tage. Så det du siger, det er, at det er en fejl, at det er blevet anvendt til den algebehandling, vi har bestilt? Ja, det er helt klart. Fordi så er ham, der har været ude og gøre det, han har taget af den forkerte dunk. Det er jo ikke for sjov, at jeg har købt... Sidste år har jeg købt 48.000 liter neutralon. Forrige år, der har jeg købt... Hvad var det? 127.000 liter. Hvis ikke, at jeg bruger det, hvad skulle jeg så gøre af det? Ja, det ved jeg ikke. Du har i hvert fald ikke brugt det til den her algebehandling. Men hvor skulle jeg gøre af det? Jamen, det ved jeg ikke. Altså, det vi kan konstatere, Det er jo et eller andet om det her, Jakob. Jeg køber ikke et produkt for ikke at bruge det. Det vi også kan konstatere, at den her algebehandling bliver lavet, der bliver nedløbsrørene, det bliver ikke stoppet til. Der bliver ikke suget overskudsvæske retur til varevognen. Hvis det er sådan, at det løber til rensningsanlæg, så må du gerne sprøjte med neutralon. Ja, men det her, det er benzalkoniumklorid. Jamen, det er det, jeg siger. Det her, det beror på en fejl. Fordi til det neutralon, vi bruger, som vi køber så store mængder af, og det må gerne løbe til rensningsanlæg. Hvis det gør det, så behøver du ikke at samle det op. Den her algebehandling, vi så bestilte, var den lovlig? Nej. Det har den ikke været, når det er blevet brugt. Sidste gang, jeg besøgte dig, der snakkede vi også om, at du før har fået bøder for at have anvendt et stof med benzalkoniumklorid i. Ja. Hvad tænker du om, at vi bestiller en algebehandling? Ja. Og den indeholder på samme måde benzalkoniumklorid? Det er beklageligt, at det er sket. Men det er jo dig, der er duksen i klassen. Ja. AliExpressen er noget, som jeg har... foretaget inden for de sidste par år, som vi er ved at få kørt op i stilling, og der har åbenbart ikke været vedkommende, som har været ude og sprøjte det der, har ikke været opmærksom nok på det, han har lavet en fejl. Men kan du forstå, hvis man sådan, altså ser lidt udefra, kan have svært ved at stole på branchen i det hele taget? Du siger selv, at 98% det kan jeg sagtens forstå. Nu konstaterer vi det, at det gør du sådan set også i det her tilfælde. Ja, det kan jeg sagtens forstå. Men hvis du går ind i Algestop, det er en virksomhed, som jeg har haft siden 2007, og der er helt anderledes styr på det der. Jeg er godt i gang med at få AliExpressen ind under samme principper og styring af det. Vi vil gerne have spurgt Miljøstyrelsen, som fører tilsyn med tagrensere, om de er bekendt med, hvor udbredt det er, at der anvendes ulovlige kemikalier til algebehandlinger. Men de har ikke ønsket at stille op til interview. I stedet skriver de i en mail. Det er altid virksomhedernes ansvar at kende og følge reglerne. Når firmaerne reklamerer med, at deres produkter er miljøgodkendte, og disse indeholder benzalkoniumklorid, er det vildledende, og produkterne er ulovlige at anvende til formålet.